Det er falsk. Knoglebrud er meget alvorlige, specielt hvis det skyldes knogleskørhed. De brud, vi snakker om i forbindelse med knogleskørhed, er brud, hvor man falder i samme plan. Det er altså ikke ulykker. Hvis man får et brud i lårbenet som mand eller kvinde, det er typisk omkring 80-årsalderen, så er dødeligheden meget høj. 10% er døde inden for den første måned, 25% inden for det første år og 50% inden for 3 år. Og det er en betydelig overdødelighed i forhold til folk, der ikke har haft et brud. De folk, der overlever bruddet, lårbensbruddet, der er cirka halvdelen, de er afhængige af hjælpemidler eller kommer på plejehjem efter forløbet. Så det er virkelig alvorligt. Lavendegigtbrud er, hvor man tænker, her skulle jeg ikke have brækket min underarm, hvis man bare var faldet på altanen eller faldet på i samme plan, og der bør man undersøges for knogleskørheden. Som kvinde får man typisk først et brud på underarmen, derefter kommer bruddet på overarm og derefter rygbrud. Og rygbrud er alvorligt i den grad, at man mister jo legemshøjde op til 20-25 cm. Og har man først et brud, så er risikoen øget for næste brud, og den risiko er faktisk øget resten af ens liv. Og får man behandling, jamen, så sænker man jo risikoen for fremtidige brud, så derfor er det vigtigt at blive udredt og eventuelt behandlet for knogleskørhed, hvis man har det.